Det er lidt mere YouTube-formalt at kigge ind i kameraet, er det ikke det? Det er bare for lige at vide. Det er også for mange kameraer til mig. Det gør jeg der. Velkommen til Røgvandrapporten. I dag er jeg taget ud til... I dag er vi taget ud til FDF Aalborg Søkreds for at komme ud og sejle med Jens Krog. Et flot sejlskib. Og så må vi se, om jeg kan finde ud af at være søkreds FDF'er, eller om jeg bare skal blive hjemme med mig selv. I kanten. Vi skal sætte sejl og... Jeg ved jo ikke engang, hvad vi skal. Jeg ved jo ikke noget om at være søkreds FDF'er. Okay, jeg gætter på, hvad jeg skal. Sæt sejl, og jeg regner med, at jeg skal rundt med redningsvest. Og så regner jeg med, at jeg bliver kørt over af nogle børn og unge, som er meget bedre til at sejle end mig. Skal vi hoppe på? Jeg er nede. Jeg er jo en lille smule bange for at sejle. Men jeg kan ikke forstå, hvorfor vi ikke skal redningsvest på. Ja. Nu spørger jeg bare lidt om prioriteringen. Altså, hunden har redningsvest på, men I har ikke redningsvest på. Nej. Og jeg har ikke redningsvest på. Hvordan? Vi er ikke sikre på, at hunden kan svømme. Og så kan vi også meget nemmere finde ham, hvis han falder i, for han er totalt sort. Jamen, det er fint. Så gider jeg heller ikke redningsvest på, fordi jeg er tough i dag. Jeg er ikke bange for sejl. Det er lav sejl. Ja, jeg skal jo lære at være søkreds FDF'er. Men jeg kan godt se, at jeg skal smide skjorten for at være med i lejen. den har vi opgivet her på. Jeg føler mig lidt mandpisset, for jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Tag me. Jeg lægger det pindest. Men nu sejler vi ud. Så sender vi sejl. Og på et eller andet tidspunkt vender vi om. Er det for trøjerigt? Ja. Jamen, jeg skal forhindre skibet i at få skader, går jeg ud fra. Hvad hedder sådan en her? En fender. Ved at få sørge for, at fenderen ikke for eksempel rammer pæl eller andre skibe og sådan noget, så skal jeg så flytte mig, men når vi sejler ud. Men jeg tror, det er sådan en opgave, man giver til førstegangs sejlere. Det er meget, der er lavet. Det stopper. Proud. Lidt koldt. Jeg ved ikke, om jeg skal tage skjort på, eller om jeg skal tage halse disse på. Så, nu tager jeg begge ting på. Men jeg har hørt, at nogle gange, når jeg har det lidt sjovt, så kan man få lov til at kravle derud. Ja, tror jeg godt, man kan få lov til det i dag. Du kan finde redningsvest, og så en hjul, så du kan blive smidt fast. Nå ja, det var højre, det du sagde. Højre arm ud og venstre arm igennem, ikke? Jo. Og så hovedet, og så skulle jeg have... Så har du den brede runde midt. Skal du også derud? Yes. Vil du have en kiks? Jeg har hørt, de har en dårlig eftersmag. Det har de også, når man får mange af dem. Nå, de er lidt tørre. Er det sådan nogle, I har haft ligget det her åbent i et år, eller hvad? Mindst. Måske en eller to. Det vil også være der, og der skal du op næste gang. Der er 22 meter op. Okay, men kan jeg også det nu? Ja, nok ikke lige nu, men hvis du spørger meget, meget, meget pænt, så kan det nok godt være. Men... Okay. Man går på et tog, der ikke er så sygt. Skal vi gå på et tog? Ja, det er jo tog, ja. Så kan du synge linedanser. Linedanser. Jamen, jeg har lukket mine lommer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal holde fat i. Jeg er jo ikke den store teknik-kvinde. Så? Ej, så kan man se mig. Når man skal have noget, det er mega bange på sig. Hej, Magnus og Martin. Vi er tilbage på fast land, eller det er vi så ikke engang. Men... Succesoplevelse. Mega! Var det hårdt? 22 meter, ja. Ja, okay, skal vi lige evaluere den her tur? Det var sådan, det var faktisk ikke så slemt igen, fordi man ikke har så... Det var kun pulsen, der gik op, fordi man blev nervøs.
Ja, du behøver ikke sige til alle, vel? Nej, det gør jeg ikke. Så er det action. Vi er ved at skal til at vende skibet og tage sejlet ned. Står her. No, sorry. Skal vi rate prøvetypen hos søkredsen, så får den en 10'er. Altså, 10 knop ud af 10 knop. Eller 10 tør kiks ud af 10 tør kiks. Jeg skal lige have vesten af, fordi jeg skal op i stormasten. Og det der er sådan lidt ambivalent med at skulle lave sådan noget her, det er, at man får lov til at lave alt det fede, men det er også træls at skulle 22 meter op. Så jeg skal derop, og så op til det tykkeste ræb, så vidt jeg ved, det der har jeg stoppet i. Jeg glæder mig ikke. Jo, jeg glæder mig helt vildt. Nu er selen, og snart er Jens Krogh. Så vil jeg gerne sige tak for den her gang, og like og subscribe, og hvad man ellers gør på YouTube. Så se med på næste video. Og tag ud og besøg en søkreds.